Brasilien samler verdens bedste fodbolddanshold til VM. DR samler danskerne til sommerens absolut største begivenhed. På TV er der masser af VM på DR1 og DR3. P3 sender hver eftermiddag fra Rio samt alle kampe live. Og på DR.dk er der sat helt nye standarder for VM-oplevelsen. Det bliver en sommer med fest, fællesskab og masser af fodbold. Vær med til FIFA VM 2014 på DR.